vores opgaver på havet, det er jo dels at gennemføre fiskerikontroller, og dels at være del af beredskabet til at deltage i redningsaktioner. Primært i forhold til fiskerikontrollen, så er det vigtigt, at man har en god adgang til data. Og på havet der er der meget varierende dækning fra mobiludbyder og fra satellit. De data, der skal slås op, det er selvfølgelig skibets position, og så er det de indberettede logbogsoplysninger fra skibet om, hvad de har fanget i hvilke farvande. Så man kan gå ind og kontrollere, at det faktisk også er de fisk, de har liggende i deres lastrum. Tidligere så har datadækningen været manuelt, det vil sige, at man skulle manuelt skifte imellem forskellige udbydere, og så faktisk teste, om der var signal et givet sted. Og så var man måske heldig at finde et sted, hvor man kunne opnå en rimelig dækning. Med den nuværende Netscale ASD-WAN-løsning, så giver det skibene bedre mulighed for at planlægge ud fra faglige hensyn, i stedet for hele tiden at skulle inddrage de tekniske hensyn til, hvor der er dataadgang. Ydermere så har Citrix-løsningen givet en båndbredde, der faktisk gør, at det er muligt for besætningen også at have netadgang i deres fritid, så de kan opretholde kontakt med familie og medier og hvad de ellers har behov for på deres frivagter. Fremover så håber vi, at vi kan opnå en endnu bedre fiskerikontrol ved, at alle tre skibe i flåden de slet ikke behøver at tage tekniske overvejelser, men at de bare kan være sikre på, at der er datadækning, uanset hvor de kontrollerer.